Ja. Jeg har taget en lille film til morgen over på den anden side. Jeg har taget en lille film over på den anden side til morgen. Okay. Det er bare det, hvis man skal gå fedt eller alt for meget med det. Det kan du ikke tage af dig på sin arbejde. Jamen det er, han har sugekopper og alt muligt til det jo. Det har jeg sat over i den anden derovre, og der sætter han en sugekop til det. Jeg håber, der er så varmt der, hvor. Jeg vidste ikke engang, hvor varmt det er deroppe, det er også. Ja, ja. Man kan sige, det er en fed årstid, de kommer deroppe. Jamen, det kan jo godt blive rimelig varmt deroppe, hvor. Han har sgu da kloge bagpå, hvad fanden er problemet? Det er for dårligt. Ja, han må få roligt tæt på, jeg må ikke. Simpelthen. Jeg kan have haft det for hovedet. Ja. Snyer ved raven. Ja, når jeg ikke må få større skovle til den, så kan jeg lige godt få roligt tæt på. Thank you.
anledning for helvede. Thank you.
Det var det hele med hurtigt. Det var det.